lille keglen, tak! Åh, lille mand, tusind tak, fordi du tog mig med til balletforestillingen. Ingen årsag, snut. Vidunderligt! Hvor var det flot, snut. Louis, fred og klækker! Muffin, min skat, nu kan du godt tage kraven af. Tak fordi du klækkede, smukkeste solsikke. Vi elsker dig. Ses, Bingo. Ses, Chloe. Ses, Tilly. Hej, vi ses, Sanger. Vi ses næste torsdag. Okay, bedste. Værsgo, Bingo. Vælg et kort. Det var et godt kort. Er I klar? Ja! Yeah! Yeah, vi er klar. Og en cirkel. En donut. Nej. Solen. Et ear. Hætte. Nix. En danser. Tæt på. Kan du gætte det, Sox? Hænde. Jeg har det. Ballerina. Ja. Yeah! Godt gættet, Louis. Pyt med de, Sox. Nu er det min tur. Okay, Muffin. Din tur. Er du helt sikker på, at du ved, hvordan man gør? Ja, jeg er. Vælg et kort. Okay, skat. Se godt på det. Nu skal du mime det for os. Jeg vil ikke have et frøkort. Jeg vil have ballerinakortet. Muffin, du skal altså mime det, der er på kortet. Men jeg vil mime ballerinaen! Kom, nu skal jeg præsentere dig for min familie, Benjamin. Nu er det også din familie. Er du nu sikker på, at du kan lave sprøde svær? Læs forklædet. Onkel Stribe, det her er Benjamin. Goddag, Benjamin. Hyggeligt at møde dig. Bo, vel lidt. Benjamin, jeg bliver vist pustet hen mod poolen. Nå, hvad så du? Og det her er min kusine, Sox. Glædelig jul! Bare rolig, det gør hun ved os alle sammen. Kom nu, Muffin. Du kommer for sent på arbejde. Jeg skal spise morgenmad. Det er min kusine, Muffin. Hej, Benjamin. Beklager, jeg er sent på den. Færgen sejler om lidt. Fart på! Ses, børn! Læbestift! Til alle passagerer. Færgen sejler. Ses, børn. Hurra, du nåede det. Hurra. Jeg er den heldigste hest i verden. Heste taler ikke. Mine damer og herrer, lad Glimmer blive gift med Galahop i dag. Ikke. Få den til at sige noget. Nu må I meget gerne sige noget. Jeg vil ikke gifte mig med ham der. Han hører mig. Mit hjerte brister. Jeg sagde, heste taler ikke. Jeg mener. Se så få dem gift. Nu må I meget gerne gifte jer. Hun sagde, se så og blive gift. Og så skal du sige ja! Nemlig som en prohest! Hvad er det, hun laver? Muffin prøver igen. Kom så, Muffin. Du klarer det, Muffin. Muffin styrer. Se lige Bentley. Bentley styrer. Så, Bentley. Bentley styrer. Se den koncentration. Jeg tror, hun klarer det. Jeg tror, hun klarer det. Sådan, Muffin! Yeah! Sådan! Yeah! Sådan, Muffin! Ja, yeah! Godt gået, Muffin! Ja! Yeah! Vi mangler salatdressing!
Muffin. Men hvad gjorde du så? Jeg lukker lige flasken frem. Hey! Mudder. Mere mudder. Åh, der er ikke mere mudder. Ah, jeg laver noget mere. Ja, bingo! Jeg fik tæt på det! Så, nu tror jeg, jeg kan fylde min flaske. Jeg lægger lige slangen her. Bingo! Hvad er du gang i dernede? Bingo! Tag fat i slangen! Vandslangen. Og sluk for vandet! Nej, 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 den anden vej! Luk og sluk! Yeah! Men en dag vågnede Barnikus og opdagede, at Bimmer var meget syg. Åh nej, Bimmer er syg! Der gik mange dage og nætter, men Bimmer fik det ikke bedre. Det er vildt snyd. Barnikus gik rundt og ledte efter hjælp. Men ingen kunne gøre Soks rask. Åh, jeg mener Bimmer. Søde købmand, vil du ikke nok hjælpe Bimmer? Beklager, jeg kan kun finde ud af at sælge gulerødder. Til sidst måtte hun spørge bageren. Åh nej, Muffin, det er min fine vase. Hej, Bluey. Vil du have pandekager? Muffin, hun hedder Barnikus. Hvorfor spørger du... Hvorfor spørger du ikke den kloge gamle ulvehund, Barnikus? Hvorfor spørger du ikke den kloge gamle ulvehund, Bluey? Barnikus. Jeg mener, Barnikus. Nå, ja, selvfølgelig. Tak, bagerdame. Var det okay, far? Pøj, pøj, Bluey! Muffin. Det der kan vi godt klippe væk, ikke? Ja! Navnet er Bububabub. Jeg tror vist, at Bububabub skal i seng. Åh nej, det går. Hun elsker bare planten. Dumme plante! Tag dig nu sammen, Stila. Nu er vi klar. Tut tut. Ding. Næste stop er museum. Sheila, vi kører ikke med bus. Jeres menukort? Ja, jeg advarer dig lige om, at vi er længe om at beslutte os. Nej, ja, ej. Åh, det hele lyder godt snudt. Bip! Kokosnødder, de er fyldt med vand. Sheila, hvad laver du dog? Wow! Min restaurant! Bluey? Måske skal vi bare have nogle fritter. Kom så, familie. Fritter! Giv mig alle dine croissanter, tak. Hvor meget? 300. Okay, vent lidt. Vær så god. tager du imod bananer? Ja. Hør du? Det var heldigt. så godt. Namaste, makker. Goddag. Hvad koster det at køre til det her hotel? 300. Nej, rejsebogen siger 100. Det synes jeg er en god pris. Nej. 300. Klar til at køre? Jamen, han vil have 300. Spørg ham, om han tager imod bananer. Bingo. Giv onkel Bandit ondt i maven. Okay. Min mave. Jeg skal på toilettet. Fortæl ham, hvad han vil have. Ellers går det galt. Croissanter. Jeg sagde jo, du ikke skulle spise for mange. Men de var så billige. Og jeg håber ikke, der er langt. Hey, det er mit finalhus. Far! Bingo, giv det tilbage, tak. Men det er altså mit. Det er kun Blueys nu, hvor vi leger. Du får det tilbage bagefter. Okay, undskyld, Bluey. Godt gået, Bingo. Jeg vil ikke have det. Far, jeg sagde undskyld, men nu vil hun ikke have penalhuset. Vil du ikke tage imod hendes undskyldning, Bluey? Nej, det vil jeg ikke. Så får du ikke nogen gaver af julemanden. Julemanden elsker børn, der søder mod andre. Okay, fint. Nå, det var da nemt nok. Okay, nu er det en anden tur til at være julemanden. Godnat, godnat, børn. Børn, der sover, får fine gaver. Godnat. Ho, ho, ho! Hvad? Uart!
dygtige børn. I sover jo slet ikke. Det var ikke med vilje. Du vækkede os jo. Ingen gaver til jer. Hvad? Sikke en snydepels. Jeg smider gaverne i skraldespanden. Nej! Undskyld, julemand.